Der er ikke ret mange mennesker, der drømmer om at blive arbejdsløs. At se mennesker, som står i en situation, hvor pengene de slipper op, fordi at man har mistet sit arbejde, fordi man er kommet til skade på sit job, eller fordi man fik en sygdom, som man ikke selv kunne forebygge, det synes jeg er uretfærdigt. Jeg er uddannet sygehjælper og har også arbejdet i sundhedssektoren i en del år. Mange af mine tidligere kolleger er jo blevet nedslidte af deres arbejde og endt på førtidspension eller i flexjob. Når vi for eksempel hører fra sundhedspersonalet, at de er super stressede på sygehusene, så nytter det ikke noget, at vi bare siger, at vi skal prøve at effektivisere noget mere. Vi bliver nødt til at høre, hvad folk de siger. Mine børnebørn de skal vokse op i et samfund, hvor det stadigvæk er fedt at være social- og sundhedshjælper, selvom man ikke tjener den samme løn som en direktør. Et samfund, hvor det er sådan, at man kan trække vejret frit, og hvor der stadigvæk er grønne områder, som man kan boldre sig i. Man skal selvfølgelig stemme på SF. Man skal også stemme på mig. Og det skal man gøre, fordi jeg ved jo faktisk godt, hvordan det er at være derude i den der virkelighed.